Okay. Ja, men. Det er spøgelsesjagt 3. Og I kan slå ned med snit her. Det er bare ikke selv sådan, men altså. Hvad var det? Jeg var kraftig med det. Det var farligt. Det var kraftedeme farligt. Det var kraftedeme farligt. Ja, det var kraftedeme farligt. Prøv at gå væk med. Prøv at se mig. Vi skal lige gå ind og se om det er helt dødt. Okay. Ja, nej, så var det. Så, nu er vi lukket. Vel, okay. Så jeg kigge dernede, ikke? Hvordan slukker man Tobias? Hvordan slukker man? Tobias er død. Okay, nu prøver jeg at se det. Nej, det der. Det her, det er virkelig pinligt. Ja, den er håndfisk. Det er hjemme. Vi ved ikke, hvordan man slukker det. Okay, Tobias, så kommer hjem. Men altså, kommer hjem. Tobias er en af vores filminstruktører, der ved, hvordan man gør. Ja. Så hvordan